Hej YouTube i dag. Jeg beklager lidt min mikrofon. Den er en lille smule lidt kikset i dag, men i dag vil jeg med at vise noget. Nej, jeg vil starte med at vise jer noget Take It Lunch. Jeg vil vise jer, hvordan vi bygger sådan en mine-maskine. Det er faktisk jeg gør det på en lidt langsom måde, men også hvis det går alt for, må I lige hvad det hedder, bare lige sætte den der på pause. Altså I må sætte videoen på pause, og ja, og så lige spole tilbage og alt det der, hvis det går for hurtigt. Det kan nemlig godt gå for hurtigt. Så folkens, skal vi tage test der? Det gør vi, den er bedst. Eller ved hvad folkens, jeg laver lige en ny. Hvad skal vi tage? Jeg tror vi skal, ja, bare single player, så jeg glemmer alting. Så starter vi lige verden op. Som selvfølgelig er tid at starte i en meget tom og forladt ørken. Men det gør jeg så ikke lige. Jo, det gjorde jeg så den her gang. Lidt tæt på det her. Det er også meget fint. Jeg kan bare starte med at vise det i ørken. Der er det nok lettest, ikke? Okay, fint. Undskyld, jeg er rimelig dårlig til at finde ting, så I skal bare bære over med mig, for jeg er sindssygt dårlig til at finde ting i det her. I skal bruge det her nede, Cobblestone Transport People 4307. Jeg gider ikke lige se det rigtige nummer. Og så skal I bare, hvis det er, så kan I bare gå ned og skal se, så nej, den kommer ikke der. Det er også lige meget. Så skal I bruge også bruge jeg kan ikke rigtig lige. Så skal I bruge sådan en her. Jeg kan ikke lige læse hvad det står. Steam ink. Nå, det er også lige meget. Lad os se. Hvis det er, kan man også godt bruge den der. Men den der skal du også bruge sådan en router, eller hvad det hedder. Jeg kan aldrig se det rigtigt. Jeg må meget YouTube. Også min mikrofon. Meget beklage. Jeg undskylder helt vildt. Og så skal jeg også bruge en kiste. Og ved du, så skal vi bruge kul. Skal bare tage en hel masse kul. Skal bare tage en hel masse kul. Og så tager man, det bliver bare ved med at tage kul. Bare tage en hel masse, du skal bare blive ved med at trykke på den. Og så skal man bare ind, så skal man faktisk bare ind og have et håndtag. Det er det, eller hvad der nu kan forbinde sådan nogle ting. Jeg kan bare tage den der, jeg kan bare tage den der, eller den der, eller den der. Men jeg tager den her. Så kan man altid slukke maskinen. Det første man kan starte med at gøre, det kan man bare sætte den der. Sætte de her maskiner. Sorry. Jeg kan lige se her. Sæt maskinerne. Så skal I den her vej. Fordi det er der, når man går i gang. Så. Og så sætter man en kiste. Så bygger man rørene ned til. Sådan der.
Og så skal man lige, vent lige, jeg skal lige ind i dem her, sætter lige noget kul, så sætter man kul herinde, og wow, jeg har 2 forskellige metoder, man kan bruge. Så med mindre det kommer an på, hvor stor man vil lave sin ring. Så begynder den bare at bygge sig selv, den skal man bare lade være. Men hvis den begynder at mangle kul, skal du fylde kul i den. Det var den første. Jeg kan bare lige lade stå og køre. Den anden, der skal du bruge sådan nogle her, der hedder, lad mig lige se, Landmark et eller andet, 154. Men når du bruger dem, så er det vigtigt, at du placerer dem på samme højde. Eksempel når jeg sætter en her, så skal den være på samme højde. Så sætter jeg den lige der, fordi ellers... Ja. Ja. Man behøver ikke sætte i alle hjørner, den markerer faktisk det andet hjørne for. Så skal I se, så skal man... Vel, det her, det behøver jeg ikke gøre. Det er bare noget, jeg lige gør, fordi at der ikke lige er nok plads. Så gør I det simpelthen bare det samme, ligesom de gjorde derovre. Sætter maskinen i det der hjørne, og det er vigtigt, at den skal være i det der hjørne. Så sætter man den lige ud for den der. Så kommer der en kæmpe ring. Så gør man ellers bare som man plejer at gøre, ligesom i den anden. Og bare gør det her, så kiste og alt det der. Se. Og hvad sker der så, når man ikke sætter kiste? Eller rør og alt det der. Og se, hvis man ikke sætter kiste, så sker der faktisk ikke noget. Nu skal den bare lige varme op. Det kan være, at jeg lige kan vise jer den over ved. Hvis lige går over og vise den herover. Ja, den begynder lige om lidt. Den her begynder nu. Men så skal I bare lægge mærke til, at de kører nemlig op igennem rørene, de der ting. Den skal lige køre over til hjørnet, og det tager så lidt tid. Men ellers kører det jo fint nok. Ja. Så nu begynder. Så kan I se, så kører det opad der. Det kan I se, det kører jo fint nok. Så kan I se, det er det der sker, hvis ikke man sætter en kiste. Det rører bare ned på jorden. Så I behøver ikke bruge tid på en kiste eller sådan noget. Så, og så hvis man sætter den hen til kisten, så rører det selvfølgelig ned i kisten. Sådan der, så rører det bare ned i kisten. Så det er faktisk det samme herover også. Hvis man lader være med det der. Nu gør jeg det lige. Og det var faktisk det var bare det jeg ville vise jer i dag, YouTube. Så ja, vi ses. Hej YouTube.